Og en lille smule kaffefar. Nu der. Skål. Tak for det, mor. Det er så fornemt, at vi kan komme afsted alle sammen på en plov, synes jeg. Ja. Ja. En plov? Ja, en plovmand. Plovmand? Ja, han mener 500. 500 plovmænd. Nej, hej. 500 kroner. Nu er en halv tusse, hej. Helletusse, hvad? 500 kroner. Det koster 500 kroner, hej. Morter, Forstår han det ikke så godt, eller hvad? han kan ikke høre noget. Han har været i ørerne, det lille dyr. Din lille ven har været i ørerne. Ja, det er han over det hele. Han taler dansk rigtigt, ikke også? Han har noget med det. Jeg ved ikke, hvor han er fra. Han er sådan lidt... Han er udenlandsk, eller hvad? En sø. Han... 5! Ja. Ej, prøv at høre. 500 kroner. Og os 4. Så kører vi. Med toget. Morter, han har forstået det. Den skulle være fæstet inden den. Ja. Far, tag en af de der er rom i. Ja, jeg tror, der er lidt i det. Der har der kommet lidt i, Morter, det der. Så kan der komme lidt liv i dig igen. Ja. Og givet man var ungkæl igen. Kender du den, hej? Ja. Givet man var jomfru igen. Ja, det er en dejlig tur. Ja. Jeg napper sgu ikke til. Der er sgu en ko. Hvad? Nej, det kan det ikke have været. Det må være noget på vandet. Der må være andet end rom i de kager. Au! Findes der en stille kupéer, så han går holde mund. Så skal de der Det er en lille billeder. dyr. Nå. Hvad er en? Hej, skal du have lidt kaffe? Vil du have lidt kaffe? Jeg skyndte, hvis det er der, de er blevet skæve af. Du er en lille bandit, er du, hej. Han søg. Ja, Og så er vi kun halvvejs.